Hej alle sammen. I dag vil jeg vise jer, hvordan vi har lavet denne hjemmelavede Dubai-chokolade. Det skal lige siges, at ingredienserne er blevet købt i QB, som man kan finde på Danmarksgade i Aalborg. Jeg har valgt at gå med mælkechokolade, men I kan også sagtens købe noget mørk chokolade, hvis I hellere vil have en lidt mindre sød Dubai-chokolade. Jeg starter med at skære kadayif i nogle små stykker, som skal steges på en pande med noget smør, indtil det bliver gyldent, så det får en ret crunchy konsistens. Det skal steges på middelvarme, indtil det får denne gyldne farve, og så lægger jeg det bare til siden og fjerner det fra varmen. I mellemtiden der begynder jeg på at smelte chokolade, og det kan man sagtens også gøre over noget vandbad. Jeg starter med at hælde tyndt lag chokolade i min silikoneform og få det fordelt ud på alle sider. Derefter skal det lægges på køl i cirka 5 minutter, så chokoladen bliver lidt hård. Derefter blander jeg min pistachecreme sammen med min kadayif, som nemlig er fyldet i vores Dubai-chokolade. Vi har valgt at købe denne pistachecreme i QB, men I kan så også lave hjemmelavet pistachecreme, hvor det er, I bare bruger friske pistachienødder sammen med noget sukker. Min chokoladeplade er blevet hård efter at være på køl, og så begynder jeg på at putte fyldet i, og det skal lige siges, at vi har lavet en stor portion, som rent faktisk kan fyldes i 2 af de her chokolade-silikoneforme, som vi bruger i denne video. Og så putter jeg lidt mere smeltet chokolade ovenpå, og så skal det egentlig bare på køl igen, så den kan blive helt stiv. Det er vigtigt, at vores chokoladeform har været på køl i længe nok tid, så man nemt kan tage det ud fra silikoneform uden at ødelægge det. Og I kan altid bare se til, om den er blevet helt stiv. Det er lidt forskelligt, hvor længe det skal være på køl. Det kommer an på, hvor stor en portion I har lavet, og hvor stor jeres silikoneform nu er. Og vi har valgt at pynte det med noget glimmer her, så I kan se, men I kan selvfølgelig gøre lige, hvad I har lyst til. Tak fordi I fulgte med og så denne video. Jeg håber, at I vil prøve at lave den med Dubai-chokolade. Den var virkelig nem og virkelig lækker. I må endelig skrive i kommentarfeltet, hvis I laver denne Dubai-chokolade.